Hei dere, det er Martin og Mønby, vi er tilbake. Og etter stormen har vi ordet alle sammen. Og det er så dømt på grunn av videre blesten gjennom Svennekrem i hodet står rakt opp i luften. Nei, i mars, jeg skulle sette meg i hår, det skulle være noe det startet på. For damerne, de sparer tøringer på nettet, men jeg kunne kanskje ikke sette en liten smart fritz. Så det har jeg gjort. Men problemet er at jeg brukte den her fjarten der, siden jeg kjøpte en liten tube og rullet den ut. Men jeg har brukt den til flere steder enn til håret, så det var ikke mye. Det er så glatt og deilig, det er ikke det der, så det kan sgu brukes mange steder, hvor det er jo hjemmeheder. Nei! Nei, men altså, så i mars, så kunne jeg fingeren ved geléen, så tog jeg... Så sammen der, han har et forslag, han sa, du kan ta dine viagrapiller, Martin. Og koge dem opp med en sukker i piskefløde, og så... Altså, jeg skal love jer for det, det har strittet lige siden det fem, men det legger seg enda en gang i forstår mer. Nei! Nok om det er mitt stritt hår og mine strittproblemer. Men det han har rimelig mange av dem selv, kanskje er de stritter hele tiden. Så han behøver det ikke. Vi har her til aften og i mars og de sidste par dagene snakket om Bornholm. Vi har en god historie der med fremtidsplaner for Bornholm, og vi håber som vores politikere kanskje vil tænke lidt over. Jævn fordeling, kalder vi det. Men så har vi jo en lille ting, vi synes skal stoppe nu. Det har vist sig, Jim, det sidste, man bærer, hvor længe er det? Ja, er det års tid, vel? Års tid? Jamen, jeg ved om det, du. Nej, men... Det er i hvert fald en, der har kærlighedsproblemer. Altså, det startede her for et års tid siden. Vi har en liten kat, der hedder Pjart. Men der er en kærlighed for Pjart. Men han hedder Pjart. Og Pjart har været væk for os. I seks måneder. Er det ikke seks måneder, man bærer? Ja, det er omkring, hva? Ja. Og vi har læst det i tiden. Og på news, på nettet. At vi har gjort med en... men de har sgu formodning om, at den anden går og stjæler vores pussykatte. Vores pussykatte? Pussykats, men... Ah, okay. Men det kan ikke indlænge kæren eller dame, eller hvem de skulle have noget hjælp. Men ja, hvis du hører med derude, dig der går og stjæler familiers elskede katte. Og livsledsagerske kammerater, venner. Hvad er for noget kjøk? Nå, det er i gang i det. I tar fem rundt og gemmer folks katte i fryseren og skjer dem opp på dem i grydden. Jeg tror vi har en grunn, han dater dem. Skal du gå på Tinder eller på dating, din god, hvis du skal ha noe pussycat, eller hvem er det en måte? Det må du behemme seg, hvis du skal ha noe pussycat. Ante, så lad være med å gå inn i folks hekker og skjelder når de går opp på gårdene. Fem er ulekkert. Ikke? Så ta, kom på nettet, der er et Tinder, Lovepro, Lovebox, alle mulige sider. Farmer-dating. Farmer-dating. Pluck-dating. Det er nok for en bunge-røv som ham. Chinese differences. Mongolian barbecue og alt muligt forskelligt, hvor du kan gå på nettet og finge. Ja, hvor du kanskje kan bli tilfredsstillet. I stedet for å gå og stjele Bellas katte og alt mulig. Det er skulle ikke rett i. Det skulle ikke rett i. Jeg mener at disse der, du skulle kanskje... Ja, det er jo litt meget. Nei. Altså, man bør vi stoppe den der, for vi kan sgu ikke høre seg når han stjæler folk katte. Det er noget helvede svinger i. Fremtidssnak har vi noget. Fremtidssnak, ja. Man kan fandme, du kommer rundt i røgnet for lidt lårer ind med tusinder nu. Nej, vi var forleden i går. Vi skulle til åbningen, og den store er lidt. Og Rema og besøgte vi af på samme tid. Og det er... Rema? Rema? Der var fuldstændig tomt i går. Jo, du kunne tage ud på, mand. Det er sgu da ret i. Tænker du, at jeg er åbnet i gartnervangen, tror man der. Ja, det er en der, ja. Ja, okay. Jeg sløder med dig. Nej, vi har nogle perspektiver, og vi har tjekket ind i boksen og i krystalkøblen. Det går rigtig godt for Bornholm. Takket være en masse bornholmere, der fortæller en god historie. Og så Frodo nede fra Liste, Rune Holm, som alle snakker om i øjeblikket, og hans få tilfælder til øen. Tak for det, Holm. Men vi kan sgu ikke blive ved med at... Og udvikle både Rønne og ved østkysten hernede. Vi bliver nødt til at bruge så mange folk, som der kommer til øen, bliver vi nødt til at tænke kreativt. Ja. Så Mundberg, han har læst af nogle bøger op, og han har fundet ud af nogle ting, nogle butikker, en kunne åbne op. For eksempel har han snakket om, vi mangler Powerhouse på Bornholm. Ja, elektronikbutikken der. En rigtig elektrikerbutik, hvor man kan købe alt muligt power. Og centralt, så kunne den ligge i Almenningen. Powerhouse i Almenningen. Powerhouse i Almenningen, hvor Christian Froberg, nede fra... han er rigtig, rigtig teknisk. Det kan jeg godt sige. Han nede fra Ekodals hus med tartelettspisning. Vi har noget til at gå dernede. Vi skal nok komme bare roligt, og vi laver en 8 tartelettes gange 3. Vi æder hele lortet, kan jeg godt sige. Så det er bare med at fyre op i grunden af Christian.
Men Christian, vi tänker lite att du skulle stå för den nya powerhouse i allmänningen. Hvis vi har massor plats och ego, det är ju att försvinga ego, darling. Så nere i darling där, tänker vi att det skulle vara powerhouse. Och du sålde tartelletter till alla dem där kom. Power tartelletter. Det går 23 flaskärmer och en USB-stickare och tartelletter på varje slag. Ja, få 3 flaskärmer, 3 tartelletter. 3 tartelletter och USB-stick för 1800 kronor. Det är en wing-wing. Det är en wing-wing situation. Så har vi snackat... Arnage. Vi har snackat om Arnage. Vad du tänkte att god tidskörelsesforhold kan både komma ut från landevägen och så den andra vägen till höger och vänster. Ja, den bron blir skulle väl inte till nöd. Och bron, nej, den blir sku nog inte till nöd. Det kräver Arnage boende för att hända blommorna. De sitter och femmer och... Ja, dräcker så pet stive ved eneste aften. De har nok at bo der. De kan ingen bro. Nej, de drukner fag, men de kan ikke svømme halv minutter. Så har vi tænkt på at ligge noget i strandkanten der. Strandkanten har vi tænkt på. Hvad har vi tænkt på der, mand? Vi har tænkt på at ligge i IKEA. IKEA, ja, nok. Ja, lige præcis. Og jeg ved, hvem der skulle kunne styre den derude. Der er en, der hedder Ronny Pettersson. Hedder han ikke det, Ronny? Ja, Ronny Speed. Ronny Speed Pettersson. Han er fandme den mest fantastiske lærermand ude hos XL Byggernes. Så vi mener, at han kunne bestyre. Han elsker svenske kjødboller, svenske kjødboller og hjemmebrændt rom. Den kan han sælge i IKEA, og så blande dem sammen, så de har ligget og sykket lidt sprit i det og fisk de der dællerne der. Så IKEA tager noget. Men det er sådan, at man skal tænke, at vi har snakket med en elgiganten i rød. Elgiganten i rød? Det var den gamle rødtømmer, han lå. Det er sådan, at han døde, for han kunne godt passe elgiganten der. Det er fantastisk. Ja, der var de store lokaler, tænker jeg. Kanskje en store lokaler. Vi har ikke helt fundet ud af en bestyrer. Jo, i rød. Hvad hedder ham? Ole P. Ole Pettersson, ham politikeren der? Kan den have en politiker til at styre noget som helst? Kan du ikke huske ham, der havde rød autoværksted? Nej. Per Ole P. Ole Per? Ole Per! Per Ole? Jo, Ole Per. Han der? Jeg aner ikke. Nej, men vi vil gerne høre til Råbevagt i GVA og få startet nogle butikker rundt omkring øde på øen, Inge på øen. Sådan så det er det hele, det drejer sig om Snorbakken og Rungen om og i Nexø. Der skal være Reme og Lidl, Fakta og Kvickle. Vi skal høre ind til almeningen Powerhouse i Eko, darling. Hvad fanden? Vi mangler en Bilka. En Bilka? Nå, men der skal vi aflægge noget polsker. Polskerhallen? Hallo? Er det... Nej, jeg ved, Mundbær. Øde er ved Grænnes Minge. Det er jo lugt for helvede. Der er jo fandme... Der er jo fandme kvadratmeter, det er mand. For 100 i Bilke. De har altid gået tilbud i Bilke. På partyskinke, Mundbær. Hvad? Ja, ungeboys og partyskinke. Ungeboys og partyskinke og fromage. Og kanelgifler og kanelboller. Så vi tænker over en Bilka i Polsker, og to grunder, skal du have fat i den? Ja, det, får, det vil tiden vise, hva'? Ja. Kan I have en rigtig, rigtig god eftermiddag, og tak for den gang. Og tænk nu over, tænk nu over, tænk stort. Tænk big, like Trump said. Yes? Like Trump. Hej, bedre. Hej. Over and out, Roger.